Hej og velkommen tilbage. Så blev det den 18. maj. Bukkejagten har været i gang i et par dage, og jeg har været ude lidt morgen og aften, og jeg har været så heldig og privilegeret i går aftes at nedlægge en fin 6-ender. Så var der lidt lækkert kød til fryseren der. I dag har jeg taget Nikolaj med. Velkommen til dig, Nikolaj. Mange tak. Nikolaj, han er en ung jæger, og ligesom mig selv. Du har haft jagttegn en del år, har du ikke? Du kan lige fortælle, hvor længe? Ja, jeg tog jagttegn, da jeg blev 15, og har haft det cirka 9 år nu. Ja. Har primært drevet havljagt efter ind og gæs og lignende. Fik riffeltegn sidste år og lykkedes med at nedlægge et smaldyr i efteråret. Men har aldrig skudt en buk før. Så det har jeg fået lov til forhåbentlig at gøre i dag. Nu skal vi se, om det ikke kan lykkes. Ja, det kan være fedt. Vi havde faktisk Nikolaj med ude den 16. maj om aftenen. Og der rendte vi faktisk ind i 2 6-ender på et af mine arealer. Og vi havde en super intens og fed pyrs på 3 timer. Ja, det var fedt. Og vi var helt nede i kravl og helt nede at ligge og rullefald og rigtig ninja. Og ligesom vi rejser os op og sætter skydestørken op og gør Nikolaj klar til vi egentlig gerne vil rejse bukken, så den sad nemlig ned. Så kommer naboens schæferhund ud, og så gør den bare helt vildt, og den stakkels buk, den flyver bare op og lå væk. Og så stod vi virkelig med en ærgerlig følelse, ærgerlig fornemmelse bagefter. Så jeg følte, jeg var nødt til at tage Nikolaj med igen. Vi mangler ligesom lige det sidste. Ja. Så det håber jeg kan lykkes i dag. Det gør også. Prøv at følge med her. Det er en lækker sommeraften, altså. Jeg er alt for meget tør på lige nu. Der er ikke andet 15 grader, men vi sidder i lag og solbærer lige ind i os. Alt er godt. Nu har vi fundet os til rette her i et hegn, og vi har et spot her foran, hvor vi havde buk for den 16. om aftenen. Vi har en formodning om, at den godt kunne finde på at kigge ud igen her, så nu sætter vi os her, så afventer vi os og ser, hvad der sker. Prøv lige at fortælle, hvad der sker. Omkring 200 meter herfra, der har vi smal rogående. Så vi har en teori om, at bukken også er lige der. Fordi vi tror, det er samme par, som vi også så i forgårs. Lige stadig lidt på den, altså for langt væk. Men det bliver spændende at se, om man kommer frem inden så længe. Og det er ret godt, det er spottet, Nikolaj. Både dyr, men også afstanden, for der er 197 meter. Skal jeg se, om jeg kan finde den her i kameraet. Som vi kan se, så springer smeltet rundt dernede og hygger sig. Jeg tror, den har en fest. Og det er jo til stor fornøjelse for os at sidde og kigge på, mens vi sidder her og venter på, at bukken forhåbentlig kigger ud. Der står et smaldyr længere oppe af marken herhen, men vi har ikke så lang tid igen, og vi gider ikke sat spor. Den nok kommer herhen på mit areal og trække eventuelt op med. Så nu prøver vi at købe med de andre arealer og se, om der kan man sætte vand. Det bliver desværre vejs ende for i dag. Vi har set lidt forskellige roer. Vi har ikke haft buk for. Vi så en buk på lang afstand, der havde travlt, men det var ikke på mit jord. Jeg tænker, vi prøver igen om tidligt, og så ser vi, om vi kan finde en buk. Det giver mening at skyde til dig. Vi kan ikke nå mere i dag. Solen går ned lige om 10 minutter. Så vi giver op herfra. Ses i morgen. Godmorgen og velkommen tilbage. Vi er ude på Arktis, hvor vi kun findes rå og ingen buk til Nikolaj. Men nu er det morgen. Vi prøver igen. Der er et kvarter til skydetid. Så nu lister vi ned
i dalen her og sætter os lige i skydetårnen og venter på, at hele dyrelivet det vågner. Og forhåbentlig så lykkes det forældrene for, eller så må vi jo pyrsne. Så er vi kommet på plads i skydetårnet, og det har nu fundet os godt til rette. Så er der sådan set bare vent over på, at der kommer en lille fin buk frem, som du kan skyde på. Det kunne være fedt. Ja, det kunne være lidt stort. Vi har siddet en time sted i tårnet, og vi begynder at fryse lidt, så vi bestemmer os for, at vi lød pyres. På vejen herom, så tigger lige en sms ind, og det er så et billede for vildkameraet dyret, det springer forbi. Og det så ud som om det var bukken. Så det var lidt træls. Det er en af farerne ved at pyrse, men that's the game. Nu prøver vi at køre videre og se, om vi kan finde en buk på et af de andre arealer. Det er nu lykkedes at pyrse os ind på en buk. Så nu håber vi, at Nikolaj han får chance til den. Nu hvis det går rundt om hjørnet der står den. Prøver vi simpelthen ikke at give sig en lidt dum, men vi tager chancen. Er du klar? Det begynder at blive højt puls. Op med skydestokken. Bare repetere. Og så bare vent. Bare hold øje med ham. Han læser der. Hold nu kæft. Du har lige fået den første bog. Kom her. Satan, mand. Kæft, det gik stærkt, mand. Nej. Det her, det fungerer. Hold da kæft. Hold kæft for vildt. Vi har brugt det meste af morgenen på at pyrse rundt og snige os, og vi skræmte en buk og følte os lidt snydt, ikke? Og vi har siddet og frosset, og bare fordi vi ville ud og have varmen, ikke? Der er fandme frost i. Og så kom vi herned, og så render han derned, og vinden, man kunne bare se, at han havde set, og han havde duftet os. Men det ligner en lille ung seksender, så han var ikke så erfaren, så han blev bare stående og tænkte, hvad er det? Det blev så hans sidste ting, han gjorde. Vildt. Shit, mand. Fedt. Det var en fed pyrse ned igennem og snige, og vi var virkelig i tvivl om vind, fordi der er nærmest ikke nogen vind, men den kører bare rundt. Og der er ingen tvivl om, han havde set os, og jeg tror nærmere, han havde lugtet os, inden vi kom, faktisk, at det var det. 124 meter målte jeg. Fedt. Det var en fornuftig afstand. Det var fuldstændig. Og det var en god kugle. Den sidder lige, hvor den skal, og han gik ned i knaldet. Hold nu kæft, mand. Det er fandme i orden. Puha. Du har også fortjent det, du har. Vi blev snydt den første gang. Ja. Nu så vi jo, at han gik ned. Vi kunne jo fint følge ham ud over engen her. Så det er måske ikke så relevant at gå hen og se på selve skudstedet, udover det selvfølgelig kunne have en indikator af, hvad vi havde ramt, men det kan vi jo se, han ligger jo hernede. Men under normale omstændigheder, hvis ikke vi havde kunne se hans side, så er vi nok gået hen til skudstedet først. Ja. Tillykke med bukken, Nikolaj. Mange tak. Det var en rigtig god situation, synes jeg. Saftsus med en stor oplevelse. Det var godt.
synes jeg også, du har fortjent den. Jeg synes, vi har gjort vores. Tak. Jamen, Kasper har været så sød at invitere mig med på bukkejagt. Først om aftenen den 16., hvor da vi fik fri, tog vi afsted herud. Vi så 2 bukke, og efter 1,5-2 timers arbejde, så fik vi lige besøg af naboens hund, som påvirkede bukken, og vi kom ikke til skud desværre. Så vi ude aften den 18., hvor vi var i samme område for at kigge. Der blev det ikke til så meget. Vi så et par broer rundt omkring. Ingen bukke. Og så tænkte vi prøver her fredag den 19. om morgenen. En super situation, hvor vi kommer gående efter at have siddet ude i et par timer. Og du får spottet bukken, og jeg får sat riflen op på Viperflexen. 124 meter, og så lå han der.